kører med stigen. Jeg skal lave en ny video. Vi kører med stigen her. Og det bliver så i dag med min kæreste. Kører i stigen med Tirsen sidste år. Jeg var ikke først dengang. Hvad er der? Alex sød. Og se. Hvis vi folk kender. Jeg er kendt den bamse. Nej. Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave en video om. Lave en video om... Hvad tager vi? Vi tager æblecider. Okay, vi skal lave en video om æblecider. Ja, Vi reklamerer for Harbo. Ved det ikke det? Og celebrations. Og chokolade. Og så her. Sådan en lille lækker fyldte chokolade, ikke? Og så er det bare sådan... Jeg skal prøve at smage dem, de er bare så gode. Nu skal vi finde nye ting at snakke om. Hvad? Ja, det ved jeg heller ikke. Sketch. Altså, vi snakker om... Hvad står LD for? Liderlig Dorte. Det står for... Liderlig Dorte. Det er sikkert, hvad LM det står for. Liderlig Marie. Marlene. Det er så LA det står for. Liderlig Anne. Ved du så godt, hvad alle de markeder det står for? Alle liderlige drenge indtager markedet. Nej, det er det brugtplukker. Okay, nu skal vi lave en så vi sad og prøvede at finde ud af folk fra et eller andet sted på vej hjem til Tisted. Okay, det er sådan, okay. Jeg plukker frugt med en brugt frugtplukker. Jeg kunne! Det er dig, skat. Jeg plukker frugt med en brugt frugtplukker. Se om I kendte den derude. Okay, hallo. 5 flade flødeboller på et fladt flødebollefad. Nej. Nej, jo. 5 flade flødeboller på et fladt flødebollefad. Jeg plukker frugt. Jeg plukker frugt med en brugt frugtplukker. Okay, hallo. Kommentar. Find nogle syge ting, vi kan få at snakke om. Det er ikke sådan flødeboller og frugt. Lige så op på morgenen. Der er lige savlet han. Der er ikke mere strøm på. Tag min. Jeg ved ikke, hvor den er. Det ved jeg sgu heller ikke.